Godt. Flot. Det var fint. Dygtig. Flot. Flot. Dygtig. Sit. Sit.
Flot, dygtig. Godt. Det var fint. Skulder. Flot. Dybt. Det er flot. Flot. Dygtig. Og ned. Ned. Dygtig. Flot. Igen. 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 Flot. Flot, Lulu. Lulu, gå hen og læg dig. Fint, hvor er du dygtig. Samme tid. Igennem. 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 Flot, Selle, dygtig. Kom, Selle. Flot, dygtig. Flot.